Der er noget galt. Har du husket at tage dine piller? Det er ikke mig, der er noget galt. Vil du stadig være et 0? Vil du stadig være udstødt af din klasse? Der er ingen, der gider at snakke med dig. Der er noget galt. Ja, Lena. Ja, og Lena. Ja. Lukas. Ja. Ja, Marie-Louise. Mangler vi igen, Marie-Louise? Er der nogen af jer, der ved, hvad hun laver? Nej? Jeg er færdig i studiet, hvad er det, du sagde? Mette? Sofie, synes du ikke, det er underligt, at Marie-Louise hun har været væk i over en måned, og ikke engang vores lærer, studievejleder eller nogen ved, hvor hun er? Hun er ikke blevet meldt savnet. Hvor er hun? Så der er ingen, der ved, om hun kommer tilbage? Alt muligt, jeg kan se alle elevers fraværsregistrering her på Lektio. Jeg har været inde på Lektio, Sofie. Jeg har været derinde, og der er 5 flere personer, der er forsvundet. Kig, de har alle været fraværende i over en måned, det kan du se lige her. Men der er ingen, der har opsøgt eller kontaktet dem. Men Anna, det kan du ikke vide, altså. Kig på det! Det er dem, som alle er ligeglade med. Det er dem, som er ude i noget lort. Personen, der har taget dem, han ved bare, at der er ingen, der kommer til at savne dem. Det er derfor, de har været væk i så lang tid. Det er ikke mig, der er noget galt med. Det er jo det, jeg tror.